Hej, det er Alex og Bella. Igen, velkommen tilbage. Vi er tilbage med anden halvdel af vores bindsmagningsvideo. Så her starter vi endnu en gang. Så må vi se, hvad Bellas mor har planlagt til os. Det må jo være fjerde afsnit nu. Nej, det er anden afsnit. Nej, fordi vi lavede også to andre. Nej, vi lavede tre første gang. Nå, så er det her femte afsnit. Jamen, det er ikke den samme serie, så. Jo, det er stadig blindsmænden. Det er den samme serie, men det... Og det er det samme, de laver. Det er bare noget andet tøj. Nu får I en teske, der er fyldt med noget, der er sådan lidt flydende. Den er ret fuld. Og 3, 2, 1. Mm. Byg, ja. Jeg kan ikke se, om jeg spilder. Nej. Jeg har spildt ned på stolen. Ja, du spildt ned på stolen. Okay. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Jeg ved godt, hvad det er. 3, 2, 1. Risalamande. Ja. Risalamande. Det smager så godt. Det er helt vildt godt. Det er ikke nogen gode ting, vi får. Jeg håber, vi får citron igen. Hvad er der? Hvad med skub? Her kommer der en ting, som jeg ikke helt ved, om I kan få ud bare ved at hælde den. Nå, det finder vi jo altså med at bruge tungen. Ja, værsgo. 3, 2, 1. Jeg kender den smag. Hvad er det her? Jeg ved godt, hvad det er. Hvad er det nu, det er? Jeg er klar. Jeg kender den smag. Bare får lige lidt ekstra tid. Okay. 3, 2, 1. Klatkager. Ja, jeg ved det ikke. Det smager lidt af klatkager. Ja, pandekager måske. Det er pandekager. Okay, det var Pellas point. Fordi jeg gættede det først efter, hun sagde det. Ja. Jeg kunne genkende smagen, men jeg kunne ikke lige huske, hvad det var. Pandekage. Mhm. Så får I et lille glas med noget flydende. Okay. Jeg tror, jeg tager det der gang. 3, 2, 1. Det tog hun ikke lidt af gangen, kunne jeg høre. Er I klar? I starten gjorde jeg. 3, 2, 1. Hyldeblomstsaft. Yep. Hyldeblomst. Hjemmelavet hyldeblomstsaft, mand. Som mig og mor har lavet. Det er rigtigt. Det er rigtig godt. Tak. Okay. Så kommer der nogle hårklumper. Okay. 3, 2, 1. Virkelig. Virkelig. Okay. Og 3, 2, 1. Det er spejrpølse. Ja. Det er noget... Det er det der runde, vi også fik i går. Saltet og røget små salamier. Hvorfor ser du virkelig til det? Fordi de er meget salte og meget røde. Og hvis man ikke spiser noget til, så er det meget intens i smagen. Ja. Det smagte altså godt. Mm. Jeg tror, at måske lige skal tage en mundfuld vand til at rense munden. Okay. Okay. Er det en ske eller en kop? Det er en ske, der kommer nu. Okay. Og 3, 2, 1. Ved du, hvad det er? Ja. Jeg ved godt, hvad det er. Ja. Okay. 3, 2, 1. Marmelade. Jo, med syltetøj. Ja. Marmelade. Det er det samme. Men det var jordbær. Kunne du ikke smage, det var jordbær? Jo! Nå, okay. Så far. Kop eller ske? Det smagte underligt sammen med det der røget. Det er derfor, hun sagde, at vi skulle skylde munden. Kop eller ske? Kop. Er det flydende eller en klump? Nej, det er en klump. Okay. 1, 2, 3. Det ved jeg godt, hvad er. Tak for mig. Og svar. Mm-hmm. 3, 2, 1. Pære. Ja. Yeah.
Det var pære. Mhm. Kan du godt lide pære? Nej. Kan du ikke lide pære? Nej, jeg tog kun halvdelen af klumpen. Du er underlig. Jeg tror, jeg kigger på dig, når jeg taler til dig. Jeg er ikke helt sikker. Jeg sidder herovre. Jeg ved godt, hvilken side du sidder på. Til venstre. Ja, jeg kan mærke dig. Prøv at se. Nu gør jeg bare en hovedhøjde. Det her. Ja, okay. Skal I have en pause? Nej. Vi er snart færdige. Okay, jamen, så tager vi lige kig på kameraet. Så stopper vi her. Vi ved ikke, hvor meget der er endnu, men for at videoen ikke bliver for lang, så stopper vi her. Tak fordi I kiggede med, og så næste gang, så er det sidste. Okay, så tak fordi I kiggede med. Kan du sige farvel? Farvel, altså. Farvel, vi ses næste gang. Hej.